Mere luksus. Så går vi ned ved underlige toppe. Det er godt sådan her. Så har vi endnu en stue. Ja, så vi går hen til køkkenet. Så har vi køkken. Ja, og så har vi endnu en stue med spisebord. Ja, skal vi gå hen, Anna? Ja, badeværelse. Så har vi set ovn og badeværelse. Som der lige er blevet lidt snart. Og sådan noget her. Ja, der er også sådan noget lige strængt nedenunder. Og så er der blevet lavet lamper og så ja, det er fint. Ja, og så er også blevet lavet det her. Luksus. Ja, det er det. Så er der noget. Så der er endnu et soveværelse. Ja, det er vores mormor og morfars værelse. Og så vi går lige udenfor. Der hvor det hele er, og så er der endnu en køkken. Og Annas, hvad hedder det nu? Annas stue, eller nu var? Morfar har opkaldt den. Så har vi endnu et spisebord udenfor, derovre. Så vi går i køkkenhaven. Herovre. Køkkenhaven er derovre. Der kan man se mange, rigtig meget med. Men altså, ja. Men altså, så kan man se, der er jordbær. Der forstår hvis det der skræmmer jer, fordi det er morfar, der har lavet en masse dukker. Ja, så skræmmende. Ja. Så skal vi gå ned ad magiestien. Det her med. Her. På et magie. Du. Ja. Selvfølgelig kan der være det. Vil der være noget om? Har du nu? Allerede? Det har du jo fået i forvejen. Hej. Så går vi videre. Videre hen. Jeg skal nok spole frem, Anna. Så skal I ikke bare stå her. Ja, så går vi ud her. Ja, der er en lille bakke der, ikke? Så er der endnu en bakke derovre, man kan sidde oppe i. Med sådan en hængekøj. Ja. Lad mig lige vise dig noget. Ja, hvad skal du vise dig? Ja. Man kan gå op her. Og så kan man... Det er meget info, Anna. Nå jo, så skal vi... Der er ikke lige sat puder i dag. Nej. Så kan man... Man kan også her, man kan gemme sig der. Faktisk. Ja, i gemmer vi der meget tit. Så er det komfavlen. Wow, fandme væk. Har vi ikke set det? Sådan. Nu kan vi se det. Så 100%. Så det er ja, det har vi set. Så går vi ned. Og nu er det Seniorhøjen, ikke også? Ja, det er Seniorhøjen. Alle de her navne. Vores kusiner og fætter. Ja. Jeg har noget, der hedder Alexander Loftus. Du har Anna Su derovre, som så før. Jeg har sagt den. Jeg har den. Trollet. Og det er ansigt. Nej, det er lige meget. Vi skal ikke tale om det. Så går vi til... Skal vi ikke lade være med at gå ind i standen? Det er ret køligt. Ja. Så går vi den her vej, ikke? Og så kan man se, der er mange malerier derovre. Og det har morfar lavet så. Og nogen. Og Jakob, han har også lavet nogle her. Check. Ja, det er rigtigt. Og så morfar sagde engang, at er det hvad? Der var sådan nogle trolde. Han vil ikke sige noget, men han lyver lidt. Men vi havde også prøvet derovre en gang, som ja, det skulle nok lade være med at vise, fordi at det er lige meget. Det er helt bare lige. Så kan man se det her, hvor man kan se morfar komme tilbage. Og så kan man... Så der kommer man ind i den der låg. Hov, der er mit sæde, det der. Sæde? Nå ja, det er faktisk rigtigt. Hov, ja. Og så har vi sådan en lækker øse herinde. Ja, en lækker ovn her. Hej, morfar. Hej, ja. Hvor er det der? Nej, det behøver vi ikke. Så den her. Og her går vi ind. Og så er der is derovre. Flere. Så skal jeg kaninerne hernede. Ja, vores kaniner. Nu er de hernede så. Og så kommer vi ind til... Så der er brugt ting så. Ja, og kugle og fodbold. Og så klaver, og så er der noget musik, taler ting. Ja. Radio. Nej, radio så.